med et medlem af White Pride. Når nu du læser i avisen, at fodboldvolden stiger og stiger, og der er nogen, der siger, at White Pride er en del af det. Hvad? Jeg er stolt. Hvad er det, du er stolt af ved det her? Det bliver noget af overskrifterne. At de ekstreme fodboldfans er meget aggressive, fik Station 2 journalist at mærke, da han spurgte White Pride om, hvorfor de ikke bryder sig om Southside. Southside helt ærligt, jeg har knippet deres følger. Altså, de er ingenting. Hvad er det, der irriterer dig ved dem, altså? De irriterer mig bare. Hvordan? Fat det, jeg vil ødelægge dem. Forstår du ikke det? Men hvorfor? Altså, jeg forstår ikke, hvorfor at du gerne vil ødelægge dem. Jamen, hvad er dit problem der, mand? Jamen, jeg kan bare ikke se, hvad der er så slemt ved dem. Er du dum, eller hvad? Både AGF og Brøndbys